Hvad laver du? Hvad? Hvad laver du? Jeg rykker bare lige på fælles tæt, fordi det står. Hvad? Hvorfor rykker du på hans tæppe? Kan du ikke se, det sidder helt oppe i muren? Og det kunne du ikke lide. Okay, gør det sidste gang nu. Og så lad være. Stop. Tobias. Hallo? Nu kommer der et tykum. Jeg er ikke knap til, tror jeg. Vil du have knap? Er det okay, den hænger sådan der? Synes du? Hvordan har Tobias det med ferier? Ja, det har han ikke så godt med. Fordi så er det nemlig ikke hverdag længere. Han kan glæde sig helt vildt til, at han skal på ferie. Han elsker, når han skal nogle steder. Lige indtil vi er de andre steder, eller lige indtil dagene før, så synes han, det er helt forfærdeligt. Og så gider han ikke afsted. Så vil han faktisk hellere være hjemme. Og ja, det er faktisk meget svært for os andre, der rigtig gerne vil ud at rejse eller på ferie. Og så have en dreng, som bare ikke har lyst, når det kommer til stykket. Hvis nu for eksempel vi er på charterferie, hvilket vi andre i familien godt kan lide, så går der i hvert fald mindst 2 dage inden Tobias. Han synes, det er rart at være på ferien. Han render rundt og er frustreret, han kan græde, han kan skælde ud, og han har lyst til bare at komme hjem, fordi han synes, det er uoverskueligt at være afsted. Han skal helst kende stedet, før han synes, det er rart at være der. Skal vi lige have fundet alle pillerne frem til Tobias til næste uge. Han skal have dem her. Det er for, at han ikke bliver så ked af det. Og det er også, hjælper også lidt for hans OCD. Ikke så meget, men lidt gør det. Men hvis han ikke får den her, så er han rigtig ked af det og trist hele tiden. Der er også nogen, der kalder dem lykkepiller. Men hvis Tobias ikke fik dem, så vil han være ked af det hele tiden, og har slet ikke lyst til at leve. Så derfor får han dem. Han skal have en mere af dem her. Sådan. Dem får han om morgenen. Så skal han også have sådan en her. Det er for, at han kan koncentrere sig i skolen. Den virker kun 3 timer, så derfor får han også en kl. 10 om i skolen. Men han får også en i weekenden, selvom han ikke skal i skole. Og det er for, at han starter samme dag, eller starter dagen på samme måde, som han plejer, for at der ikke er for meget uro i ham. Så det er det, han skal have her. Koster alt det her medicin ikke mange penge? Jo, det gør det faktisk. Især dem her er rigtig dyre. Så Tobias han får også noget, det kan du se senere. Det skal han have i aften, det her. Det er sådan flydende noget. Sådan en flaske her, den koster 800 kroner. Der er godt nok meget i sådan en flaske. Han skal ikke have så meget, men den kan kun holde sig 3 måneder, så er vi nødt til at have en ny. Fordi så bliver det for gammel. Men når man er henne for over 3.000 kroner om året, tror jeg det er, 3.000 eller andet, så får vi får 85% af vores udgifter betalt af det offentlige. Men resten betaler vi selv. Ja. Så.